Velkommen til Movie TV. I dag er vi taget til gallepremiere på superskurkefilmen Suicide Squad. Og apropos superskurke, så vil jeg i dag selv torturere gæsterne med min superskurkeevne. Nemlig at finde på virkelig, virkelig dårlige puns. Det er nemlig på tide at blive til The Punisher. Samt lige af i Flash. Okay? Altså, hvis den her er god, håber du så på en toer? Okay. Det er sjovt, jeg er ikke sikker på, at alle fanger den. Nej, men den er lidt men den er faktisk god. Jeg går lige du er lige ved at hulke af grin. Nej, det er... Du bliver ved. Jeg kan lide det. Håber du så på en toer? Ja, toer. Det gør jeg. Jeg elsker toer. Er der fucking lækker? Er du egentlig til X-Men? Det var ikke godt. Ja, jeg er den største er X-Men-fan. Okay, men så vil du nok fange den her. Jeg så lige et fedt tilbud i Silvan. 10 for 1 magnet, 2 for 20. Magneto. Lige præcis, Magneto. Ja. Men du ser ud til at være i god form. Har du trænet til en Iron Man? Nej, jeg kunne sagtens, tror jeg. Det kunne man godt. Jeg er bare i god form, det vil jeg sige. Ja. Det siger de i hvert fald. Meget skarpt. Jeg er helt hakket og helt, du må gerne røre, hvis du vil. Jamen, okay. Lad mig lige få... Ja, men du kunne... Total sixpack, ja, superhelte der. Ja. Har du egentlig nogensinde været Spider-Man? Man, ja. Har du det? Det har jeg faktisk. Om jeg går til spider. Ja, man. Altså, jeg kalder jo altid dig for man. Det gør jo konsekvent. Ja, præcis. Det kan jeg jo gøre. Jamen, ved du hvad, det er sjovt egentlig. Jeg gik faktisk til spider. Det gjorde du. Man. Fedt, man. Ja. Ved du godt egentlig, hvad Spider-Man han spiser? Han æder kopper. Nå, gør han det alligevel? Ja. Nå, okay. Ja, det gør han. Det var jeg forhørt. Altså, jeg er bare lidt ærgerlig over, det sommer, der er sang til påske, fordi jeg vil virkelig gerne have et dækkerenbrev. Den er god, men jeg forstår det godt. Ja. Nå, men vi håber ikke, den her film, den er Wolverine. Nej, jeg tror, den er meget god. Ja, super. Var det en joke, eller? Ja. Man er til i tvivl, ikke? Om det er en joke, eller hvad fanden det er, jeg har gang i. For det første laver jeg stemmen for Batman i Danmark, så på alle. På, alt, hvad der er, det er mig. Så vi har jo faktisk fat i Danmarks Batman, ja. Så det er jo not too bad, man. Det var en bad joke. Jamen, du er jo selv en superskurk, en vagtag. Ja. Superskurk. Vandal Savage. An evil dictator blessed with immortality. He has achieved what no one in human history ever has. He has conquered the entire planet. Kunne du godt tænke dig at have været med i det her Suicide Squad team? Jo, altså, selvfølgelig. Ja. Det er, altså, lige meget hvilket team det er, så bare det at være en del af det her DC-universum, så er det serie eller spillefilm og sådan noget, det er jo bare fantastisk fedt, altså. Jeg arbejder sammen med Margot jo på Tarzan. Hun er jo fornøjelse at spille sammen med, så det er de andre vel også. Ja. Men jo, det er vildt sjovt. Kaste med knive og springe ting i luften og slå folk ihjel og sige kliché, dommedags profeti og sådan noget. Det er vildt skægt. Men vi håber jo, at den her film bliver not too bad, man. Ja. Jeg håber, den bliver helt super, man. Han kom mig i forkøbet. Fantastisk. Det er lige før jeg hulker og griner. Ja, men det er også altså. Men jeg er grøn og misundelse. Fantastisk, det kører. Aquaman har i hvert fald stået for den her. Den var helt vanvittig. Ej, nu løber det fra okay. Os. Ej, men det er godt, at vi skal stoppe her. Altså, alt fred være med det. I like it. Det er også okay. Så har jeg en til dig. Det er godt. Og du har en til mig? Ja, det er okay. Helt super heldig. Okay, jamen, jeg er klar. Mange på. Hvem er der? Det er Gert. Gert hvem? Gert down on it. Gert down on it. Okay.